Prøv, jeg ved godt, der er rigtig mange af jer, der synes, jeg hele tiden kommer med dårlige undskyldninger. Men pt. Så er jeg altså i gang med eksamenerne, så det betyder, at der kun har været to videoer den her uge. Altså to videoer er vel også fint nok, hvis man tænker på den fase FIFA DI, men stadigvæk. Dog, så er jeg i gang med min sidste eksamen. Jeg skal op til min sidste eksamen i morgen, og bagefter det, drenge. Så jeg er fri. Så der kommer der i hvert fald masser af videoer frem efter. Så i morgen der har jeg min sidste eksamen. Det glæder mig for mig til at få overstået. Og så kan jeg gå i gang med grinden. Men hvis der ikke kommer nok videoer på den her kanal, og I måske godt vil se lidt mere af mig en gang imellem, så har jeg altså fået min second channel op og køre igen. På grund af at jeg startede med at stream, som jeg også gør på Twitch. Der var det ikke nede i beskrivelsen til det hele i hvert fald. Men jeg har startet min second channel op igen, hvor der kommer wins fra min stream af med masser af kills og måske nogle gode plays en gang imellem. Det må I selvfølgelig selv finde ud af, hvad I synes, om det er gode plays eller ej. Men i hvert fald, der er allerede kommet to nye videoer op på kanalen, så til jer, der måske ikke har holdt øje med den, og måske stoppet til den før, gå ind og se de to videoer, det vil jeg sætte stor pris på. Til jer, der ikke kender min tænke kanal, så kommer jeg til at uploade en masse Fortnite derinde, så til jer, der godt kan lide Fortnite, og godt vil se Fortnite, I kan gå ind på en second kanal og se en hel masse af det. Fordi jeg regner altså med, at der kommer en video op cirka hver dag eller hver anden dag hen over sommerferien, så det kunne være utroligt fedt, hvis I gik ind og subscribe til den og viste en masse support til at, ja, se Fortnite, men jeg kan ikke lide Fortnite, når det tager sig, kom over. Så ja, der vil komme rigtig mange videoer. Så jeg håber, at I vil gå ind og smide top i hvert fald, og så se de to seneste videoer, der er blevet uploadet. Der er blevet uploadet en i dag, og så blev der uploadet en i går. Så gå ind og se dem i hvert fald, det vil være sådan en stor pris på. Hvis I måske vil se lidt mere for mig i hvert fald, så streamer jeg også en hel masse på Twitch, det kan I selvfølgelig tjekke ud nede i beskrivelsen. Men ja, det vigtigste er i hvert fald, gå ind på second channel, subscribe derinde, og så bliver jeg i hvert fald utrolig happy. Og så kan I måske også blive happy, fordi I ser en masse Fortnite nok. I hvert fald, jeg tænkte i dag, der skulle vi ind og se på endnu en video her, fordi at jeg er lidt i tvivl om, hvilken serie jeg vil starte med FIFA. Jeg ved ikke, om I vil se sådan en form for FIFA-serie. Så I må gerne lige skrive noget kommentarer, for vil I egentlig godt se, at jeg laver en form for FIFA-serie. Jeg kunne måske godt overveje at lave den der vejen til Danmark-agtig igen, altså bare hvor det måske var lidt mere chill-agtig i World Cup mode. Men jeg ved ikke, om det er for sent. Jeg ved ikke, om I synes, det måske er for sent. Så meget gerne skrive noget kommentarer, for hvis I vil se en FIFA-serie af det, så vil jeg godt love, at den kommer op her i næste uge engang. Men i hvert fald, vi skal i dag ind og se på en af de her videoer, og I elsker at se dem, så jeg tænker egentlig bare, at vi tager dem op igen, fordi så længe I godt kan lide at se dem, så skal vi selvfølgelig se dem. Så yes, jeg tænker bare, at vi kommer i gang. Den her, den går simpelthen ud på, hvilket VM-flag er det rigtige. Så de kommer simpelthen op med to flag. Et, der er fake, og et, der er rigtigt. Og så det skal vi simpelthen gætte, hvad der er ægte. Husk selvfølgelig at gætte med derude. Husk ikke at snyde. Og så skal I selvfølgelig skrive i kommentarfeltet bagefter videoen, hvor mange I fik rigtigt. Så ja, lad os bare komme i gang. Okay, vi starter ud med først. Som sagt, jeg er 35 sekunder hen, fordi der var en anden reklamepisse, han valgte at gøre i starten af videoen. Så det har jeg lige spurgt fra. Men i hvert fald, vi er 100% klar. Lad os se, hvad der sker her. Okay. Så den første her. Prøv lige at gearnes ikke en bestemt timer eller noget. Så jeg vil lige at pause den her i første omgang, fordi jeg tror, han vil give os en timer. Men det gør han åbenbart ikke. Men jeg kan sige så meget, at det, hvad jeg gætter på, det er det til venstre. Så ser vi lige, hvor lang tid han giver os egentlig. Hvor lang tid giver han os overhovedet? Giver han os ikke særlig lang tid, eller hvad? Okay, han giver os til, den bliver langsom. Men ja, vi fik ret med den første, så woo! Vi røger videre til den anden mand. Lad os se, hvad det her det bliver. Det her... Jeg ved godt, hvilken en det her er. Jeg prøver at trække den ud så lang tid som overhovedet muligt, men det er den til højre. Yes, det burde det være. Og det er det også. Men vi har fået to rigtigt til videre, så I skal lige bare holde øje med den der pil der, hvornår den bliver langsom. Jeg vil prøve at trække det ud så langt som muligt, så jer derude, der måske ikke har gættet det endnu, I får lov at gætte det, før jeg selv gætter det, bror. Så ødelægger jeg lige videoen for jer, så. I foreslår i hvert fald smid et kæmpe like, i hvert fald hvis det er, at I vil se flere af de her videoer. Og som sagt, hvis vi kommer frem på nogle af dem her på skærmen, så husk selvfølgelig at smide det op på kanalen, fordi så vil I komme frem måske i fremtiden på skærmen i hvert fald, at det kan være super, super fedt at se jer frem på skærmen. Så husk selvfølgelig at smide det op også til den her kanal selvfølgelig, og slå klokken til, fordi så får jeg en besked hver gang, jeg uploader en ny video. Lad os bare springe videre i hvert fald. Det var lige en hurtig sell-out. Okay, vi har fået to rigtige indtil videre. Jeg ved ikke, hvor mange der er i alt video. Der er cirka 4 minutter, så jeg ved ikke, hvor lang den her video bliver. Men jeg håber selvfølgelig stadig, I nyder den. Lad os springe videre til nummer 3. Lad os se, hvad det er. Det bliver to rigtige indtil videre. Og det her, ja, den kender jeg godt. Og hvis nogen af jer kender den, så bliver jeg også lidt skuffet. Det her, det er Sverige til højre. Ja, Sverige til højre. Ja. Det er den til højre i hvert fald. Så. Ja, det er den tøj. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger Sverige, men altså, ja, den anden har de bare gjort spejlvend, så jeg håber faktisk, de fleste af jer, I fik den her rigtig, ellers så er jeg faktisk lidt skuffet. Jeg ved, nu har de egentlig taget Sverige med, kunne de så ikke også tage Danmark med, men måske så vidt. Hvorfor tog de ikke Danmark mester for Sverige? Come on. Okay, lad os springe videre til nummer 4 i hvert fald. Korrekt, 3 indtil videre. Det her, det ved jeg godt, hvad er. Det er Tunesien selvfølgelig, som der står øverst, men det er den til højre. Okay, det var ikke den der gang, men det er den til højre. Ja, yeah, den til højre, mand. Så vi har 4 rigtige. Det er to det her. Vi har 4 rigtige til videre. Let's fucking go. Det er en god quiz der for mig. Jeg kan bare mærke det. Nå, lad os se hvad der ellers sker. Nummer 5 her.
Det kender jeg også. Det er faktisk rimelig nemt, den her. Jeg ved ikke, om den er nem for jer derude, men den er rimelig nem for mig. Det er i hvert fald det til venstre. Og jeg har... Selvfølgelig har jeg ret. Selvfølgelig har jeg ret med 5 rigtige indtil videre. Jeg tror, han har cirka 15 med dem her. Jeg ved det ikke, men 5 rigtige indtil videre ud af 5. Jeg tager det gerne, Nå, lad os se, hvad der ellers sker. Okay. Okay, hvis der er nogen af jer, der får den her forkert, ikke? Så I virkelig fulgt med sådan flag jeres ting. Men det er den til venstre forresten. Så ikke fulgt med jeres flag timer. Men vi får den rigtige i hvert fald. Tyskland selvfølgelig. Hvis der er nogen af jer, der har gættet den til højre, så er jeg faktisk stolt af jer. Over at I er så dårlige til at gætte flag. Fuck sake. Nå, ja. Fuck, det er en grim version, den der over til højre endnu. Når jeg tænker over, prøv lige at overveje, hvor grimt det er. Jeg håber ikke, der er nogen, der har det der flag, fordi så har jeg virkelig det sådan nu. Men ja, lad os bare springe videre. 6 for 6 indtil videre. Vi tager det gerne. Det er rimelig nemt, det her indtil videre. Lad os se, hvad der ellers sker. Ja tak, der kommer det selvfølgelig den til venstre. Ej, I troede, jeg kan bedst, og det er selvfølgelig den til højre. Hvad slap af. I troede det lige var. I skulle lige tage spam ned i kommentarfeltet. Jeg gætter den til højre, det gjorde jeg bare ikke. Så, eller, altså, jeg gætter til højre sidst. Jeg forvirrer mig selv, men altså, i sidste ende gætter jeg til højre, så ja, gæt før. Vi går videre. Nummer 8, tror jeg, det her, det er. Og det er Nigeria, og den kender jeg faktisk godt. Jeg føler ikke, jeg har haft en svær endnu. Men jeg ved i hvert fald godt, hvad det her det er for. Det er den til højre, forresten. Yeah, hvorfor har det ikke sat en timer op i stedet? For det her, det er meget dårligt lavet, synes jeg. Men 8 ud af 8 rigtig... jeg kan ikke rigtig klage, mand. Altså, i forhold til, jeg tror sidste gang, der gik det sådan virkelig fucking dårligt for mig. Så det her, det er faktisk rimelig godt indtil videre. Lad os bare springe videre. Nummer 9. Lad os se, hvad det her det bliver. Okay. Hvis du tror, at jeg får den her forkert igen, så bliver jeg virkelig, virkelig skuffet. Nå, i hvert fald nummer 9, det er England til venstre selvfølgelig. Og den får vi selvfølgelig også ret. Den over til højre, det er ikke Finland. Eller jeg er bare helt væk lige nu. Det kan også være, at Finland har en anden præcis farve i midten. Den der streg der. Jeg ved det ikke. Den ligner meget Finland. Jeg er faktisk lidt usikker her. Men i hvert fald, vi gættede rigtig med England. Så vi tager det selvfølgelig gerne. Og nu har vi 9 ud af 9 rigtig indtil videre. Det er faktisk gået rimelig godt for mig. Så nu når jeg tænker, at det er mega nemt for mig, så må det være ultra nemt for jer derude. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg har fået nogen forkert. Det håber jeg ikke. Lad os se. Nummer 10. Lad os se, hvad der sker her. Nummer 10 i hvert fald. Og okay, den er svær. Jeg gætter på venstre. Nej, jeg fik forkert. Nej. Okay, hvor mange af... Okay, måske nogle af jer, der sådan kender det lidt, ikke? Bare sådan lidt. Ærligt, det eneste forskel er jo, at to stjerner, der er byttet rundt. Det har jeg aldrig lagt mærke til. Okay, nu fik vi en svær. Du var også på tide, men at... Fuck, man. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I også fik den her forkert, fordi... Altså, når I skriver i slutningen af videoen, hvor mange rigtige I fik, så skriv også lige, hvilket I fik forkert, hvis I endelig fik nogle forkerte. Det var en rigtig gæt, det her. Det var fandme svært. Nå, ja. Nå. Ud af 10, vi har fået 9 rigtige. Prøv at jeg tager det stadig gerne. Stille og roligt, okay? Springer videre i hvert fald til nummer 11 her. Ja. Videre i livet, mand. Lad os se, hvad der det bliver. Okay, kommer der nogle svære nogen? Det er sjovt, at Panama spiller lige nu mod England. Jeg gætter på venstre. Er det venstre? Please! Ja tak! Godt stort! Altså lige nu når jeg optager den her video, så spiller jeg England mod Panama, så I kan godt se, at jeg er sådan lidt sent på den med at uploade den her. Men jeg rører bare ud sen om aftenen, og det kan I selvfølgelig, jeg skal lige derude i hvert fald. 11 rigtige indtil videre, vi gætter os den her. Det var faktisk også svært, den havde jeg ikke tænkt over, men vi fik Panama rigtigt, så det er altid en ting. 11 indtil videre, 10 rigtige, vi tager det gerne. Videre til nummer 12 i hvert fald. Jeg tror faktisk, det er... Højre vil jeg skyde på. Højre. Stop. Ja tak. Vi fik Iran rigtig også. Men vi har kun én forkert indtil videre. Det er så vigtigt. Kom nu, dreng. Lad os springe videre til nummer 13. Jeg ved ikke, jeg tror der er 20 i alt måske. Eller jeg er ikke helt sikker. Lad os se. Nummer 13. Det er Belgien, den her. Den tror jeg godt, jeg kan. Jeg er rimelig sikker på, at den her, det er den til højre. Og. Boy. Jeg havde rigtig, selvfølgelig 13. 12 ud af 13, rigtig selvfølgelig, det kører smooth det her, Kom nu, okay, nummer 14, giv mig noget udfordring, men jeg har brug for udfordring, okay, de gav mig noget udfordring. Okay, så jeg vil sige, fedest ud, hvis sværd var mod højre, så jeg gætter på det til højre. Nej! Fuck sake, man. Damn, jeg synes bare, det så mere normalt ud, at sværd gik sådan mod til højre, men det kan godt være, det har et eller andet symbol for at gå til venstre. Det ved jeg faktisk ikke.
Nå, vi fik den i hvert fald forkert. Fuck sake, man. Så skal han selvfølgelig give mig udfordringen, når jeg spørger efter det. God damn. Nå, jamen 12 ud af 14 rigtigt. Giv mig lige noget ordentlig udfordring her til sidst. Giv mig noget ordentligt. Oh, jeg har lige skruet ned her, det er måske ikke så smart. Svejl, den kender jeg godt. Den kender jeg godt, den her. Det er selvfølgelig den til højre. Den kender jeg selvfølgelig godt. Og den rører hen der. Bum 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 bum. Korrekt, sig det bare. Ja tak. Hvad er det? 13 ud af 15 rigtigt, mand. Kom, det kører jo det her. Er vi enige? Okay, videre. Lad os se, hvad det her det bliver. Argentina. Ja, det kender jeg også. Vi kører bare videre nu i hvert fald, men den til venstre. Argentina spiller ikke så godt til det her VM i hvert fald, men er du seriøs? Nå, men det var den sidste i hvert fald, men jeg ved i hvert fald, at Argentina den, der hedder A, fordi at folk de skriver... Oh, wow, folk skriver også bare, det var nemt. Det skal I jo ikke skrive, hallo. Ja, okay, A, Argentina. Så fik vi lige confirm på det, okay? Men i hvert fald, jeg vil sige tak, fordi I gør med på den her video. Husk selvfølgelig at gå ind, hvis det er, at I ikke allerede har gjort det. Så forresten, skriv lige nogle kommentarer, følger, hvor mange I fik rigtigt, hvis I fik forkert. Hvilket fik I så forkert? Og så gå ind og smid et sub i hvert fald til min sende kanal. Slå klokken til dig ind, så får en besked, hver gang jeg uploader Fortnite, hvilket er cirka hver dag eller hver anden dag. Og så follow mig selvfølgelig min stream, follow mig på Twitter, follow mig på Instagram, alt det der, alt vil være nede i beskrivelsen i hvert fald. Jeg kommer til at poste sådan lidt hister her på de forskellige medier i hvert fald, men i hvert fald streaming, jeg er virkelig aktiv der for tiden, og jeg kommer også til at være virkelig aktiv på min egen kanal, og jeg kommer til at prøve at være virkelig aktiv også her på min kanal, så det kører jeg i hvert fald Instagram. Det kan vi godt blive bedre til i hvert fald, men jeg vil ikke, jeg vil i hvert fald bare slutte videoen af, okay? Tusind tak, fordi I i hvert fald gav os med. Husk selvfølgelig super like, hvis vi ser flere af dem her, og selvfølgelig subscribe, hvis I er nye, og ellers, så er der ikke andet at sige, vi ses i næste video.